Heinrich Petunia Heinz, og jeg skal fortælle noget om immigration og indvandrere. Og jeg er professor i immigration og indvandring. Ja, det er jeg. Ja, der findes en mindeplads-agtig noget for nogle tyske soldater, som døde efter der ved 2. verdenskrig. Den ligger i Ål Plantage. Og det er til minde om 36.000 tyske soldater. Nej, flygtninge. Okay, det var flygtninge, som flygtede på grund af, at de var truet på en eller anden måde. Ja. Den ligger på Præstegårdsvej i Oksbøl, så vi lige har det på plads. Det var sådan, at denne flygtningelejr i Oksbøl, den arbejdede lidt sammen med vandrehjemmet, altså det nuværende vandrehjem. Dengang, der var det både et hospital, et gymnasium, ja, en skole også, og de havde simpelthen også fået teater og en biograf op at stå, så de kunne se noget film og noget teater. De havde deres eget politikorps på omkring de 300 mand, hvilket det er egentlig ret godt klaret ud af 36.000. Og deres bystyre med byråd og en borgmester i spidsen, det blev også dannet af disse flygtninge, tyske flygtninge. Og jeg skal lige se. Der var min grønspættebog. Der er nemlig noget. Ja, det er okay. Det gemmer vi. Der er også bygget nogle kirker. Og jeg skal ikke kunne se, om det måske er Ål Kirke. Så det springer vi bare over. Der blev også bygget noget gartneri og sådan noget landbrug. Og så den her lejr, den havde deres eget spinderi. Og det beskæftigede 150 flygtninge dagligt. Altså, de havde et arbejde dagligt. De havde også et bogbinderi, hvilket personligt klarer jeg det selv, da dette er en meget god bog. Den er holdbar, solid og godt bundet. Så det har jeg ikke brug for. Det møder man heller ikke så tit nu til dags, du ved. Men de havde alt muligt, disse flygtninge, som jeg ikke gider kede jer med mere. Fordi personligt synes jeg, at det er meget spændende.